Velkommen til alle sammen, hvor er det dejligt at se jer. Nu skal I møde tre unge drenge, der er vokset op i Tingbjerg. Har I hørt om Tingbjerg nogensinde? Ja, der bliver nikket hele vejen rundt. Det undrer mig ikke. Det er et boligkvarter sådan lidt uden for København, og de fleste af os har hørt om Tingbjerg i forbindelse med noget med noget kriminalitet måske, og noget med nogle drengestreger. Er det sådan noget i den dur, I har hørt om? Ja, lige præcis. Der bliver nikket på livet løs. De her tre drenge, de er ikke nogen af dem, som vi typisk forbinder med Tingbjerg. De har nemlig valgt en anden vej i livet. De har blandt andet valgt at starte deres egen virksomhed, og det har de gjort igennem Dansk Flygtningehjælp og Trygfondens program Mind Your Own Business. Og det er altså et program, der i den grad rykker ved ting og er starten på et sporskifte for rigtig, rigtig mange unge drenge. Det er jer tre, jeg snakker om i øvrigt. Hej med jer, Zakaria, Momin og Shiraz. Hej. Altså, det har ikke været sådan en helt almindelig uge for jer, vel? I tirsdags, der mødte I Morten Østergaard, og nu står I her på folkemødet foran alle de her mennesker. Jo. Det er da meget sjovt, er det ikke? Jo, den har en god oplevelse. Nu skal I høre, vi skal snakke en masse om jer, og blandt andet om de t-shirts, I har på. Det kan være, I skal åbne jakkerne der, drenge. Der ligger også nogle kasketter, som vi skal snakke mere om. Og så skal vi også snakke med dig, Maria Kavita Nielsen, også velkommen til dig. Det er dig, der er projektleder på det her Mind Your Own Business og har fundet på det, og det skal vi høre en hel masse om, alle de fantastiske resultater, I har fået ud af det. Først vil jeg gerne lige blive lidt ved snakke om, fordi det er jo en rigtig stor del af jeres historie. I er vokset op i Tingbjerg, og I bor der stadig alle tre med jeres familier. Hvordan har I egentlig oplevet sådan op igennem jeres opvækst, at folk typisk har reageret, når de har hørt, at I kom fra Tingbjerg? Altså, vi mødte med så mange, sådan nogle slags myter, som medierne har indbragt med Tingbjerg i. Altså, nogle rigtig dårlige tilfælde, som der har været i Tingbjerg. Og dem er der kun blevet fortalt om i medierne. Så vi vil gerne bringe vores historie frem og fortælle, at Tingbjerg ikke er et farligt sted. Og at vi har haft en fantastisk barndom i Tingbjerg. Der er masser af grønne områder, legepladser og supermarkeder. Og vi har det hele i Tingbjerg. Så jeg forstår ikke, hvorfor folk har så meget imod, når man siger sådan, at man kommer fra Tingbjerg. Det ligger også i DK, faktisk. Faktisk. Så I har oplevet, altså op gennem jeres barndom og ungdom, at møde en masse fordomme, og at folk har reageret, når I har sagt, hey, vi kommer fra Tingbjerg, så har I oplevet, jeg ved, I har fortalt mig, så har I også oplevet, at nogen er blevet bange for jer, eller har tænkt, hvad er det for nogen? Hvad siger du, Momin? Jeg har oplevet rigtig mange ting, altså hvor folk spørger ind til, hvor kommer du fra? Så når man siger, at man kommer fra Tingbjerg, så bliver det lige pludselig bange og træder lidt tilbage, okay, er det Tingbjerg? Og hvor jeg tænker, hvorfor lige sådan en reaktion? Fordi at Tingbjerg er jo et fredeligt sted at bo. Og der er også mange dejlige mennesker, der bor der, ligesom i alle andre steder. Så. Og nu har I allerede sat en del ord på, hvordan I oplever at bo i Tingbjerg. Hvordan vil du beskrive det at vokse op i Tingbjerg, Zakaria? Det er et godt sted for børnefamilier, for unge, for voksne, for ældre. Og ja, der er et plejehjem, der er børnehaver, der er vuggestuer, der er en skole, og ja, så er der nogle gymnasier ved siden af. Så det er et dejligt sted, grønne områder. I genkender ikke det billede, som alle vi andre faktisk meget let får, når vi ser TV-avisen og nyhederne. Hvad så med de historier, vi hører noget om, som er kriminalitet, drengestreger, ballade? Er det slet ikke noget, I oplever, eller hvordan? Det er noget, der sker jo. Det sker alle steder, men det er en lille gruppe af befolkningen. Og så har medierne også som opgave at gøre det stort, så alle kan forstå. Altså, de har det ikke som opgave, bare så du ved det. Men nogle gange gør de det. Ja. Så det er noget, I oplever, men du fortalte mig også før, Zakaria, at det er sådan knyttet til bestemte steder. I ved, hvor det er. Det er nede på torvet, og så er det i klubben. Er det ikke sådan? Jo, det er nogle bestemte steder, og børnefamilierne, de holder også til over alt de ting, vi er, men de ved godt, at her holder de her til, og ja, ja. Men de er bagpræget.
Hvad med jer tre? Har I aldrig lavet noget, der minder om ballade, eller hvordan? Altså, vi kommer fra familier, hvor vi er opvokset med, at vi ikke skal tage de her modretninger i hvert fald. Men det er jo en visse gruppe, der gør sådan noget der, så får hele Tingbergforeningen skyld for det i hvert fald. Så nej, det har vi ikke. Det har I ikke. Jeg ved, Zakaria, du færdes, altså nogle af dine venner og bekendte, det er nogle af dem, ja. Der måske er lige lidt der på kanten af, at ikke altid opfører sig som Guds bedste børn. Ja. Altså, jeg har nogle venner, som færdes de forkerte steder, men jeg kan godt finde på at snakke med dem og hænge ud med dem i klubben, men jeg ved godt, hvor min grænse går, altså hvornår jeg skal holde mig væk fra dem. Så. Mm. Og I tre har, hvad siger du? Undskyld. Og så er der også en lille det der gruppe. Mm. Mm. I har også haft det rigeligt at kaste kræfterne over, udover at I dyrker sport på højt plan alle tre. Der er et par landsholds... landsholdet i karate her, ja. Landsholdet i cricket, og næsten landsholdet i fitness. Men udover det, og udover at I har rigeligt med lektier og skole, så har I jo altså også startet jeres egen virksomhed. Og det skal vi snakke meget mere om, hvordan det er kommet i stand, for det er jo altså de færreste teenager, der sådan lige starter deres egen virksomhed. Og det kan vi give dig en hel del af æren for, Maria Kavita Nielsen. Du er projektleder på det her Mind Your Own Business, som altså er opstået i samarbejde mellem Dansk Flygtningehjælp og Trygfonden. Vil du ikke fortælle lidt om, hvordan du fik ideen til det her? Det handler jo rigtig meget om, at vi har nogle statistikker, der peger på, at særligt drenge på udsatte boligområder ikke klarer sig så godt i skolesystemet. Og det er jo den måde, vi arbejder i Dansk Flygtningehjælp, ved at kigge på, hvad er det for nogle udfordringer, der er i samfundet. Men samtidig så er det også en tro på, at der er nogle rigtig stærke ressourcer ude i de her boligområder, som vi skal i spil. Og det synes jeg jo lige netop, at de tre drenge, vi står her med i dag, det er et rigtig godt eksempel på, at der er noget, som samfundet har brug for, og som vi simpelthen skal have aktiveret i en højere grad, end vi gør lige nu, i stedet for at stå og kigge på det og sige, at det er en udfordring. Så det er helt specifikt drenge, og det er helt specifikt drenge med flygtninge eller indvandrerbaggrund? Det er helt specifikt drenge, og det er helt specifikt drenge i udsatte boligområder. Okay, sådan. Og nu hører vi, at vores tre drenge her, de har ikke lavet ballade. De kender nogen, der har lavet ballade. Er der sådan nogen som Zakaria, Momin og Shiraz, I henvender jer til? Eller kunne det også være dem, som faktisk laver ballade? Hvor går grænsen? Vi henvender os til det, vi kalder gråzonedrengene. Og det er jo drenge, som færdes i de her områder, som er i en risikogruppe for at lande i et forkert sted, i en forkert løbebane. Men samtidig så er det også vigtigt at vide, at man kan inspireres af dem, som gør det positivt. Så det er også vigtigt, at det ikke kun er dem, der laver ballade, altid der bliver belønnet, men også at vi motiverer og styrker dem, som har nogle rigtig gode ressourcer. Så det er programmet også til for. Mm-hmm. Og når du så går ud i blandt andet de her boligområder eller på skoler og forskellige steder for at fortælle om det her program, hvordan reagerer de unge drenge så typisk? Jamen noget af det, jeg synes, der er kendetegnet, det er, at de ikke oplever, at folk normalt kommer og inviterer dem ind i et samarbejde, hvor man har en tro på, at de kan noget. Så det er faktisk noget af det, jeg bruger lidt tid på at overbevise dem om, at jeg står der, fordi at jeg tror på, at de kan noget ganske særligt, som vi rigtig gerne vil samarbejde med. Vi tror på, at de har nogle gode idéer, som kan udvikle sig til noget interessant. Så det er noget med at vise dem en masse tillid og vise dem en masse tro på, at vi kan noget sammen. Mm. Og det er faktisk nyt for dem at blive mødt på den måde? Indimellem er det i hvert fald nyt. Jeg tror, vi er rigtig gode til at få puttet folk ned i nogle kasser indimellem, men nogle gange har det været svært for os måske at trække dem op i de kasser og se nuanceret på dem, og det er noget af det, som jeg synes, at vi lykkes med Mind Your Own Business. Oplever I så, at de faktisk gerne vil tage imod den der fremstrækte hånd, de kommer med? Er der en positiv respons? Ja, der er en positiv respons forstået på den måde, at det handler om for drengene at få en ny identitet. Det handler jo rigtig meget om identitet. Hvad mener du med det, for en ny identitet? Jamen for nogle af dem, som leger med noget af det kriminelle miljø, så handler det jo om, når man går ind i en gruppe, så handler det jo også om, at man gør det, fordi man gerne vil have en identitet og blive holdt af i en eller anden sammenhæng. Mm. Og der prøver vi at give et alternativ til det her destruktive gademiljø og sige, jamen her, der kan I også få noget anerkendelse, I kan også få noget identitet, men på en positiv måde. Helt klart. Og jeg ved, at Shiraz og Momin, I hørte om det her projekt Mind Your Own Business til cricket. Du hørte om det i skolen, er det ikke rigtigt, Zakaria? Jo. Hvad var det, der gjorde, at I sagde, hey, det kunne da godt være noget for os?
Jamen i starten, for at være ærlig, vi tænkte, okay, vi får penge, og så skal vi bare starte projekt, og vi skal bare rejse rundt, så... Åh, det var dejligt ærligt, det der. Ja, hvor vi nyder bare 3-4 måneder, og så smutter vi igen. Men, var det det, I tænkte? Ja, det gjorde vi. Var det fordi, I faktisk ikke troede på, at det kunne lykkes, at I kunne lave en virksomhed, eller hvad? Jamen ikke fordi vi ikke troede, at vi ikke kunne lave en hjemmeside, men det var mere fordi vi var useriøse dengang måske, hvor vi tænkte, vi får bare penge, og vi skal bare nyde det. Men Momini fik jo ikke bare pengene. Nej, vi skulle lave en ansøgning, men da Maria kom i projektet, og min krikketræner fortalte, okay, det er et projekt, vi starter, og hvor han sagde, at I får nogle penge, og I skal bare starte noget op, så tænkte vi, okay, der er noget penge på spil, og vi skal bare starte der. Men så da vi begyndte, og der var 10 drenge, der var med i starten, hvor vi blandt andet var Charaz og Zafir, var også en af dem. Og det var derfra, vi startede det her med Go Week. Men prøv så at fortælle mig, I startede som sagt med nogle andre drenge, men I tre har ligesom været med fra starten, og så er der mange, der er faldet fra. Og nu har I så lige ansat 2 til, så nu er I 5 i alt i den her virksomhed, ikke? Men I har ligesom været grundstenen i det. Hvordan kom I derfra til at sige, når man hey, det lyder da meget sjovt, og der er noget med nogle penge, til faktisk at få en virksomhedsidé? Fordi der ved jeg, der var jo alle mulige forskellige faser, I skulle igennem der, ikke? I starten var det et 7-månedersforløb, altså at vi startede med nogle frivillige voksne, som hjalp os i gang. Og så sluttede vi af med en business award, hvor vi tog prisen, vi vandt den. Og herefter så valgte vi så at fortsætte. Og det overraskede de fleste. Og så havde vi også nogle rigtig flinke og søde frivillige nogen, som gad at fortsætte med os. Så det var noget med, at først så skulle I ud i noget idéudvikling, og så var der noget projektbeskrivelse, og så var der en ansøgning om pengene, og der var ligesom sådan forskellige faser, som I faktisk også skulle lære noget af, for at komme igennem. Og hvad var det så for en idé, I fik? Nu skal vi snakke om alt det, som er rigtig sjovt. Altså, vi kom ind på mange idéer, som at lave en parfumefabrik eller lave en koncert og så videre. Så en parfumefabrik? Ja. Sådan. Ja. Det er det næste. Ja. Og så tænkte vi, at vi gerne vil gøre noget godt for samfundet, og vi vil gerne også få noget godt tilbage. Så researchede vi os, og så fandt vi ud af, at mobning var et stort problem, og vi havde alle haft kendskab til det. Der er nogen, der havde blevet mobbet før. Jeg havde selv blevet mobbet før, da jeg gik i folkeskolen en gang. Og det var ikke rart. Synes jeg. Det synes jeg, ingen person synes. Og derfor valgte vi at lave t-shirts og caps imod mobning. Og så giver vi også 10% videre til børnenes vilkår. Og vi har et kodex, som man skal følge. Som blandt andet er... Det er respekt til andre folks identitet. Og man skal have mod til at være et forbillede for andre. Og så viljen til at handle og... støtter af fra. Og så hedder I Be Nice. Er det ikke rigtigt? Jo. Skrevet sådan lidt alternativt. Det kan man faktisk se på din t-shirt, Momin. Måske også på hatten her. Ellers så kan man helt sikkert få lov til at komme op og kigge på det hele bagefter. Så på den måde har det været vigtigt for jer selvfølgelig at starte en sund virksomhed, som man kan tjene nogle penge i og få lavet nye produkter, men også at der ligesom var et større formål med det. Som handlede om at give noget tilbage til samfundet. Jeg ved, I går også lige nu og tumler med nogle tanker om at måske komme ud på skoler og snakke mobning og sådan nogle ting. Det er noget, der ligger i hjertet. Maria, gennem de sidste 5 år, der har I hjulpet 21 mikrovirksomheder frem i lyset. Er det ikke rigtigt? Hvor mange drenge er det egentlig alt, I sådan ligesom har haft igennem? Det er lidt over 200 drenge på landsplan, som har været igennem det her. En mikrovirksomhed består af mellem 10 og 12 drenge, som organiserer sig som en ganske almindelig virksomhed i forskellige afdelinger med hver deres ansvarsområder. Mm-hmm. Og så arbejder de målrettet og struktureret igennem 7 måneder med det her en gang om ugen. Så ligesom man går til fodbold eller spejder, så går man i Mind Your Own Business i en periode. Og et ansvarsområde kan være? Det kan være økonomistyring, det kan være marketingchef, det kan være direktør. De får nogle titler og nogle ansvarsområder. Som har vi en direktør blandt jer tre? Ja, vi har en, der sidder i bestyrelsen, og en kasser. Ja, der har vi. Sådan. Og så ved jeg, at I er lidt alle tre indover også noget med økonomi og sådan nogle ting. I deles lidt om posterne for tiden. Undskyld, Maria. Prøv at fortælle lidt om, hvilke rammer, der så er sat op omkring det her. Som du siger, hver tirsdag går man så til Mind Your Own Business. Og det er altså noget, man møder op til. Hvad sker der? Hvad er det ligesom for et forløb, man kommer igennem for at få en virksomhed op at køre?
Jamen det der er ens for alle drengene, er det blevet nyt det her. Når vi kommer og siger, at vi synes, det er en rigtig god idé at lave iværksætteri og socialøkonomi, så er det noget, de skal lære. Og det er også noget, vi respekterer, at det kræver noget tid. Så derfor så sætter vi dem ind i et helt fast årshjul, hvor de kommer igennem en masse forskellige idégenerering, så de kan finde ud af, hvad det er for et produkt, de vil arbejde med den kommende periode. De mødes jo hver uge og arbejder sådan målrettet med deres forretningsplan, som vi også inviterer dem på en camp, hvor de får lavet deres forretningsplan, som bliver det, de navigerer efter de 7 måneder, de er med. Mm-hmm. Og så afslutter vi det med en business award, hvor der er rød løber, og hvor der er prisuddeling og en ekstern dommerkomité fra erhvervslivet, som sidder og vurderer de her forskellige virksomheder. Så vi blander det liv, drengene har, og så blander vi det med virkeligheden og inviterer erhvervslivet og frivillige kræfter ind over til at hjælpe drengene, eller samarbejde med drengene. Og nu siger du frivillige kræfter. I opererer med det, der hedder venturepiloter. Kan du ikke fortælle, hvad det er? Jamen, vi er jo altid lidt særlige, så derfor så kalder vi det venturepiloter i stedet for frivillige, fordi vi synes, der er noget energi i det. Er det en slags mentor? Det er en slags mentor. Det er den klassiske venturepilot hos os er en CBS-studerende, som har masser af energi og masser af mod på at skal ud og oprette noget i livet. Så det er en travl direktør, der kommer direkte fra arbejde, eller en iværksætter, som har masser af idéer. Det er sådan nogle folk, vi samler omkring drengene, som bakker dem op og kører dem igennem alle de processer, de skal igennem. Og udover det har vi erhvervslivet, som er repræsentanter for hele arbejdsmarkedet og viser drengene et nyt perspektiv. Hvordan bruger I erhvervslivet? Vi bruger dem til, at drengene har en mentorvirksomhed, som de kan bruge i forhold til sparring, og de åbner deres døre og kommer ind i virksomhederne og ser, hvordan en dansk arbejdsplads fungerer. Og det er noget af det, som har stor værdi for drengene, som måske ikke altid kender de muligheder, der er i det danske samfund. Hvad har I lært? For I har jo også været ude i en dansk virksomhed. Hvad har I for eksempel lært der? Altså, når vi har været ude til virksomheder? Ja. Ja, altså, vi har lært, at det ikke er så let at have en virksomhed. Man skal styre på mange ting og så videre. Så vi har også fået masser læring af det. Der var også venturepiloter også, og deres kontakter. Og altså, vi er blevet bedre til at præsentere. Vi er blevet bedre i skolen. Vi har fået masser af erfaring, og vi kan nemmere finde et job i fremtiden i stedet. Mm-hmm. Momin, du fortalte, at I har også lært noget om at henvende jer til folk, hvordan man gør det. Og, altså sådan nogle helt konkrete tips har I fået, når I har været ude på f.eks. virksomhedsbesøg. Vil du fortælle lidt om det? Når vi tog ud til de forskellige arrangementer og festivaler, hvor vi skulle lave vores stand over båden, hvor med forskellige kunder skulle komme ind, og besøge os, så har vi lært det, at hvordan skal man snakke til folk, hvilke spørgsmål skal man stille til folk, og hvad vil de høre, hvad skal vi spørge ind til, så vi rammer det rigtige punktet i hvert fald. Blandt andet har vi også lært noget sociale medier, hvordan vi bruger Facebook-gruppe og hjemmesider og blandt andet rigtig mange ting. Og det har også hjulpet med at finde arbejde, hvor jeg har blandt andet brugt til min CV, hvor vi fik sådan en diplom fra Marie, Dansk Flygtningehjælp, og det har hjulpet os rigtig meget. Så ja. Sådan. Prøv at fortælle mig, Zakaria, hvordan fungerer det for jer at have kontakt til en venturepilot i forhold til for eksempel at have kontakt til en pædagog, som I jo også tit har haft i for eksempel klubben, hvor I er kommet? Ja, altså en pædagog, hun hjælper, eller han, de hjælper os med hvordan vi skal opføre os og så videre, men en venturepilot, de hører til, hvad vi vil, altså de hører vores meninger og hvad vi vil lave, og så begynder de at hjælpe os i gang, og så stiller de nogle krav til os, og på den måde, så arbejder vi. Det er ligesom en business partner. Og det er rigtig irriterende, for de gør ikke arbejdet for jer. Nej. Er det ikke rigtigt? De sætter jer i gang, og så skal I selv ligesom løse opgaven. Hvad vil du sige er den største opgave til for eksempel en pædagog? Jamen, jeg kan i hvert fald sige det her med, at det største forskel på det, vil sige. Jamen, det er jo det her med, at det frivillige arbejde er jo mødet mellem mennesker, og det her med at dele nogle livserfaringer og kunne spejle sig i hinanden og kunne udveksle historier fra livet, som er rigtig meget værd. Det her med, at der drenge nogle gange har siddet med, måske ikke lige det her, men andre dem, vi arbejder med, har siddet med en direktør, som fortæller, jeg kan godt huske, hvordan det var at være 14 år. Mm. Jeg var også totalt forvirret oven i hovedet, og det er bare en fase, man skal igennem. Så man ikke altid som dreng måske føler, at man er fuldstændig særlig i forhold til resten af samfundet. Mm. Så det her med, at mennesker mødes og erfaringsudveksler på livserfaring, det tror jeg er rigtig meget værd. Ja. Det er jo helt tydeligt, det er en hel masse redskaber, I har fået med jer igennem de sidste 2 år. Momin, du har åbnet virksomhed nummer 2, er det ikke rigtigt?
Jo. Så jeg har fået en hel masse faglige redskaber. Hvad har det gjort ved jer som mennesker, som drenge, som og have været, altså have haft oplevelsen af, at I simpelthen har startet jeres egen virksomhed? Hvad har det gjort? Altså, det er jo en stor oplevelse, hvor du bliver selvstændig, og du har din egen firma som 15-årig. Og vi starter som 16-årig, 15-årig, og nu er vi 18-19 år, og vi er stadig i gang. Så ja, det har været en rigtig stor oplevelse, takket via Maria. Tre år tilbage, hvor vi var rigtig useriøst, og nu har vi fået masser af erfaringer. Så ja, blandt andet har jeg startet min anden virksomhed, og det er også på grund af, at jeg fik erfaringer fra My Own Business, så ja, det har du ser har dig selv som iværksætter, det er det, du gerne vil, ikke? Ja, det har jeg altid drømt om, og det har det også været endnu, så ja, så... Hvad vil du sige? Hvad har det gjort ved dig, Zacharias, at være igennem det? Jeg har fået meget mere ansvar. Min chef har fået meget, jeg har tillid til mig, jeg har fået det meget lettere ved at få job, og så har det også meget lettere ved at skaffe nogle lokaler, hvis jeg har brug for det. Ja. Og få handlet på forskellige ting, der skal åbnes. Ja. Har I kunnet mærke, om I er blevet bedre i skolen? Altså, jeg har ikke så meget sceneskræk længere. Du har ikke så meget sceneskræk? Nå, det kan vi da se. Det er helt tydeligt. Hvad siger I andre? Hvordan har I kunne mærke det i forhold til jeres skolegang? Det er lidt det samme, når man skal op og præsentere en eller anden opgave eller fremlægge i biologi. Og det hjælper meget, synes jeg. Ja. Så det der med at præsentere, jeg ved, det er også noget med PowerPoints, det har I også styr på. Der er sådan nogle ting, som I føler jer trygge ved, og som I bare føler, det har I ind under vesten. Det kan I finde ud af. Ja. Ja, så sejt. Og så klarer jeg jo altså også rigtig godt i skolen. I praler bare ikke lige nu, men det ved jeg, ikke gør. Det er sådan en helt stribe 12-tal, du lige har scoret den seneste uges tid. Er det ikke rigtigt, Zacharias? Jo. Maria, hvad er din erfaring, at det gør ved de drenge, der er med i Mind Your Own Business? Hvordan præger det dem og deres liv? Jamen, jeg tror, at hele forskellen også er, at vi kommer og ser dem som ressourcer, vi kommer og ser dem som nogen, vi gerne vil samarbejde med, fordi vi tror på dem. Det er ikke et hjælpeprojekt, det her. Det er et program, hvor vi går ind og tager drengene seriøst og regner med, og viser dem en vej, hvor de kan gå og komme ud med deres ressourcer og få dem i spil. Mm. Og så tror jeg, at det her med, at vi går sammen med forskellige aktører og siger, at det er det, vi tror på, der er løsningen i forhold til forskellige velfærdsløsninger, at gå sammen med de kræfter, vi har ude i samfundet og gøre noget med et fælles udgangspunkt. Ja. Så jeg ved, at I oplever, at det i hvert fald giver selvtillid til rigtig mange af de her drenge. Ja, altså efter 5 år kan vi selvfølgelig begynde at måle på, at drenge siger, de går karakter højere op i f.eks. dansk og matematik og engelsk. Vi har fået større ordforråd, som drengene også er inde på, en større selvtillid. Men en af dem, som jeg også synes er rigtig vigtigt, som jeg hører fra mange af drengene, er, at de føler, at de kan bruges til noget i samfundet, og at de ikke føler sig ekskluderet på samme måde, som de måske tidligere har følt. Og det synes jeg er meget, meget værd. Kan I se, om det præger i hvor høj grad de tænker i at tage en uddannelse og sådan nogle ting? Der er rigtig mange drenge, som vi arbejder med, som har en svær folkeskole, og der må vi jo erkende, hvis ikke de får de her papirer med, så bliver livet rigtig svært i forhold til at komme videre i uddannelsessystemet. Og der ser vi, at drengene bliver fastholdt i folkeskolen og får et perspektiv på, hvad kan jeg vælge, når jeg skal ud i uddannelsessystemet, ungdomsuddannelserne, og det er det, vi ser, at de tager. Og indtil videre, Zacharias, så skal du lige have klaret de her 9. klasses eksamener, og så skal du i gymnasiet. Ja. Du har rigeligt at se til de næste 3 år. Jo. Hvad med dig, Momin? Hvad drømmer du om? Jamen, som sagt, jeg drømmer om at være selvstændig, og jeg læser på HF nu. Så efter HF vil jeg gerne ind på DTU, hvor jeg gerne vil læse markedsføring. Så ja, det drømmer jeg om. Ja, hvad siger du, Charles? Altså, i starten så vil jeg gerne være advokat, men efter det her forløb, så vil jeg gerne gå på CBS efter HF-uddannelsen. Så der er måske også en iværksætter med mere iværksætteri jo. At hente hos dig, kunne det lyde til. Sådan. Hvad er fremtiden for Mind Your Own Business, Marie? Jeg håber, at vi kan lave endnu mere af det her i flere byer i Danmark, og få noget fokus på, at det kan godt være, at vi er nødt til at kigge anderledes på, hvordan man løser forskellige ting med forskellige grupper i samfundet. Og det er ikke altid den traditionelle vej, der er den eneste rigtige. Mm. Det er i hvert fald ikke den grad, vi ser virke det her. Hvis vi lige skal binde en sløjfe og vende tilbage til Tingbjerg, hvilke reaktioner får I så egentlig derude på, at I driver jeres egen virksomhed?
Hvad siger jeres familie og venner til det? Så i starten var det sådan, at det var lidt spildt tid og så videre, sagde vores venner. Og nu er det mere sådan, at det er fedt, og det er fedt arbejde, I laver, og vi respekterer det. Så I skulle faktisk lige stå fast i starten. Jeg ved, der var også nogle af jeres familier, der var sådan lidt, hey, hvad er det for noget? Og, så ja. I skulle stå fast og tro på, at det kunne I godt, det her. Og nu får I positive kommentarer, positiv respons. Sådan. Altså, hvor i starten, hvor ens forældre tænkte, at det er noget useriøst, de laver, og men når man kom på tv'et, og når ens fars ven så en, og blev lige pludselig glad og fortalte, at jeg så din søn, så det var noget stolthed, vi fik der, så ja, det havde hjulpet os rigtig meget. Er der nogen af jer, der har lyst til at spørge drengene eller Maria om noget her til sidst? I er meget velkomne. Hvad siger du? Nå, hvornår drengene begynder at tale mobning på skolerne? Er du lærer? Nå, hvad hedder du? Jeg ved ikke, om alle kunne høre det, men Karin, hun arbejder inden for PPR, ja. Og med klasser, hvor der er mobning, og du vil gerne lave en aftale med drengene, når de begynder at tale. Se bare, det er første aftale i kalenderen. Nu ruller bolden. Hvad siger du, Momin? Altså, vi er begyndt at tage ud til højskoler og foredrag om mobning og fortælle, hvad vi laver. Så selvfølgelig, det vil vi gerne. Sådan der. Hvad siger du? Jeg vil gerne høre drengene, hvad det sværeste var ved at lave en virksomhed. Hvad var det sværeste ved at lave en virksomhed? Altså, jeg vil sige kommunikation, hvor der er jo aldersforskel. Fordi altså, vi var jo 2 år ældre end Zakaria og de andre, når vi startede. Og det var 10 stykker, så det var meget svært at kommunikere med hinanden, synes jeg. Men blandt andet, når vi kendte hinanden og kendte de venturepiloter, så synes jeg, det gik fremover, og det gik godt. Så der har været nogle kompromiser og noget kommunikation, der lige har skulle oparbejdes. Det er klart. Og så synes jeg, det sværeste for mig i starten var at finde en dag i kalenderen, hvor jeg kunne komme. Men nu er tirsdag. Men nu mødes vi sådan hver tirsdag, og det har vi gjort i 3 år nu. Så. Og I har faktisk en kontrakt, der hedder, at kommer man ikke 3 gange, så får man en advarsel. Og man kan også ryge ud, ikke? Ja. Ja. Er der flere, der har lyst til at spørge om noget? Ellers, så vil jeg sige tusind tak for nu. Masser af held og lykke med Mind Your Own Business fremadrettet, og ikke mindst masser af held og lykke med jeres virksomhed, og med alt det andet, I kommer til at udrette her i livet. Det bliver ikke så let. Skal vi ikke give dem en kæmpe stor hånd?